For et år siden, der stod det nok kun én ting i hovedet på mig, det var at komme væk fra Højmarken, finde mig noget andet arbejde. Vi havde så travlt med, at vi hver især havde travlt, og vi kom nok aldrig rigtig nogen vegne med det. For mit vedkommende, det var om morgenen, når jeg kørte på arbejde, det var at tænke, hvordan blev vores dag i dag? Er der rock? Er der nogen, der siger godmorgen til mig? Jeg oplevede før det her forløb, at jeg trak mig mere og mere, og jeg synes, det blev sværere og sværere at være i de opgaver, jeg havde, som jeg måske ikke helt rummede. Man kom slæbende med sine fødder på arbejde, og man sagde knap nok godmorgen. Man kom med en negativ indstilling, negativ attitude, skuldre der hang, folk gik grædende hjem og var bare negative altid. Altså, vi kom fra en arbejdsplads, der var meget præget af sladder og skyllerumssnak, som man også kan kalde det. Det var virkelig, som man kunne mærke, når man gik ind ad døren, altså om det var en dag, man skulle, om man kunne føle sig godt tilpas, eller man havde ondt i maven. Altså, det var virkelig, det hang i luften. Og det var meget delt op i grupper. Man var ikke i tvivl om, hvem der var på hvilken side. Og det var uudholdeligt, altså, og der var rigtig mange sygefravær, og jeg var også selv ramt af det. Jeg kunne ikke have det, altså, selvom jeg egentlig går og passer mig selv i min egen opgave, men så alligevel så bliver man påvirket af, at stedet er sådan. Og der vil jeg sige, at det man er kommet til nu, det er noget helt andet. Altså man føler, at man har rigtige venner her. Det havde man ikke før. Der var man bange for, hvem der talte om en, snart man vendte ryggen til. Og det synes jeg er rigtig dejligt, det er sådan nu, at man kan være tryg ved, at de vil en det godt af ens kollegaer. Min oplevelse af undervisningen har været, at det har været fantastisk tilrettelagt. Det er blevet tilrettelagt hele tiden, løbende efter vores behov og de udfordringer, vi har stået i. Undervisningen, den var rigtig god. Vi fik mange gode redskaber, og de undervisere, vi havde, de var rigtig gode til at sætte os sammen på de der temaer der, og vi fandt ud af, hvordan vi lærte at skulle samarbejde og sige tingene til hinanden, og det synes jeg, det var rigtig godt. Hvem kan, vi kan! Brugen af øvelser i forbindelse med undervisning, det har været rigtig godt, specielt for noget personale, som er vant til at være fysisk aktive, men det har været sjove øvelser, som medarbejderne ikke har været bekendt med, men som de har kunne relatere til deres dagligdag. Jeg oplever undervisning som utrolig professionelt, veltilrettelagt og uddybende. Altså han kom tæt på personer, som gør, at en konflikt blev til en bagatel. Og det har gjort, at vi er der, hvor vi er i dag. For familiens skyld og for beboernes skyld. Alle har gavn af den positive spiral, I har sat i gang i her de 2 dage. Alle har gavn af det. Jeg synes, jeg har fået det ud af det her forløb, at jeg er blevet bedre til at sige tingene, som de er. I stedet for at gå og gemme på det, så det bliver til noget stort, så er jeg blevet bedre til at tage fat i mine kollegaer og sige, kunne vi ikke lige fortælle om det her, sådan så det ikke bliver til en kæmpe ting. Og jeg har også lært at sige tingene på en bedre måde, end jeg måske har været vant til. Vi bliver meget gladere her nu på vores arbejdsplads. Det er ikke alt det brok med. Konsekvensen for sygefraværet er, at det er faldende. Det er måske lidt nemmere at gå på arbejde, selvom man ikke har det helt så godt, fordi man ved, at der er nogle kolleger til at støtte op om en osv. Vi har været til det samme, vi har lært de samme ting, og vi har de samme redskaber. Og vi har også fundet ud af, at vores ledere faktisk rigtig gerne vil have, at vi skal fungere, og at vi bliver set som hele mennesker. Det er ikke bare, vi er ikke bare en arbejdsmaskine. Altså, vi skal fungere, og vi skal have det godt. Både privat og her på arbejde skal vi føle os godt tilpas. Hvis man står i de udfordringer, vi har stået i, så er mit bedste råd, det er at tage fat om det. Det er jo det, vi valgte at gøre, og det har været en kæmpe succes.